Hej, og velkommen tilbage. Som I kan se, så ser det jo rigtig godt ud her på mit lille scrap-hjørne. Men lad os lige tage den helt fra starten af her. Så vi går lige ud på en lille tur her. Når man kommer ind fra mit køkken af, så kommer man direkte ind i min opholdsstue. Og der har jeg så min lille reol. Der er desværre ikke så meget lys lige her, men det er jo også lige meget. Der har jeg så nogle af mine egne ting stående, som jeg selv har lavet. Og hernede. Det går nok lidt uskarpt. Og så har jeg en lampe stående herop. Og så har jeg et par kasser her. Og nogle ting til noget undervisning. Jeg skal jo snart have undervisning, så har jeg lige et par kasser her. Og her. Og den her. Og som I kan se, så... Oj, der har jeg lige en hund og en til hund her. Som I kan se, så er det direkte ind i min dagligstue. Her der er så spisehjørnet. Og herover det er så vores hyggehjørn. Og så her der har jeg så min indgang. Det skal lige siges, at her når det er i vores hyggehjørn her, der kan man også se mine reoler heromfra. Så den er ligesom en væg, så det er ret rart. Men så her, så har jeg så nogle kasser. Jeg skal lige se, om jeg kan zoome lidt den her. Nede på neden her, der har jeg så noget, hvis der man skal pakke noget ind. Eller noget bølgepap eller noget. Det næste er så, hvor der, jeg har sådan nogle små poser. Sådan med lynlås og sådan noget. Den næste er sådan en lidt blandet. Det er så, jeg kan pege der. Ja, jeg kom til skade med mine fingre. Der er sådan lidt blandet i. Og det har jeg også i den der. Og, kan jeg lige se her. I den der. Den der. Og i den der. De to der, der har jeg ting fra jer, som der har sendt til mig. Og hvis man så lige kigger over i regionen herover, så nede på neden her. Oh. Jeg skal lige lære mit kamera ordentligt at kende her. Hernede på neden, der har jeg så helt dernede. Der er så en kasse stående med lidt blandet Tonic Studio Craft Kits papir. Og ovenover der. Jeg prøver at zoome ud igen. Der har jeg så noget foil. Og der har jeg så de der til at kan lave de der forskellige ting med. Og hvad er det de hedder? Jeg skal bare se, om jeg kan komme lidt tættere på. Dem her. Jeg kan aldrig huske navnet på det. Men jeg har lavet en film med det for længe, længe siden. Og så oppe her, der har jeg så alt muligt blandet karton. Og så har vi et lille soposæt, der ligger og holder øje. Og jeg har stadig lidt mere blandet karton her. Jeg skal lige have mine vinger op her, sådan der. Og så har jeg et par kasser stående der. Og ude i siden her, der har jeg så lige et par kuverter stående. Det er... De der har nogen fra Tonic Studio af. Og hernede der har jeg bare lidt blandet. Det er mit vellum og sådan noget. Så det hedder Pepperclay. Kommer jeg i tanke om. Fordi jeg har lige nogen lægge nogen på her. Kunne jeg lige se. Nu skal jeg have en lille kasse. Dem jeg har lavet. Nå, men så går vi ind her.
Vi kan se, så er min spisestue, eller spisekrog derovre. Så kommer vi ind her, så er det så... der kom lige en kat. Der er vi så en region. Det var så der, hvor der bare jeg havde mine ting stående, som jeg selv har lavet. Hvis vi starter oppe fra, så har jeg lidt blandet herop. Det er kun sådan nogle smykke ting her. Som du kan se der. Det er kun sådan nogle, der er delt op i sølv, guld og kobber. Og så har jeg de her kasser her. Nu har jeg godt nok ikke fået lavet labels på. Det er også lige meget. Det kommer på et tidspunkt, fordi jeg skal lige have farvet dem der. Den øverste her, der har jeg... bling bling i. Og så har jeg den næste kasse her. Det er de der, man lige kan varme op. Den står så her ovenpå. Og så har jeg i den sidste af kasserne heroppe. Der er så blonder, resten blonder. Og kasserne her, der er der alt muligt blandet ned i. Jeg kan prøve at åbne en her, der har jeg for eksempel kontakts ned i. Og den her, det er sådan en lidt blandet landhandel. Den her er vist kun sommerpool. Og så her blomster hernede, sådan nogle små papirsblomster, sådan nogle flade nogen. Og alt muligt andet. Og så her om bagved, der har jeg så også noget, der er skåret ud. Noget af det har jeg fået af Pia Snulle. Og herinde har jeg sådan lidt med min spray og sådan noget. De står godt mørkt og det hele. Og her der er der så kortet fra Pia og Kiss. Det vender jeg om sådan hver dag. Og den næste, det er sådan et bare fordi kort, jeg har fået af Jeanette. Og så er der kortet fra Lotte, og fra Heidi, og fra Helle. Og et kort, jeg selv har lavet for, da jeg startede, det har så fået min mor og far i fødselsdagsgave. Og fra hendes hobbyverden, René og Annette. Og så hernede, der har jeg så min Paper Craft Societies. Det er det der craft kit. Og herover der har jeg Tonic Studio craft kit. Og herover der har jeg så lavet sådan nogle ephemera-bøger, hvor det er, at jeg har alt muligt i. Her for eksempel, der har jeg nogle med ord og tickets, altså billetter og nummer og poststempler og sådan noget. Og her der er lidt labels, der er desværre ikke nogen blomster i mere. Og der er heller ikke nogen butterflies i, de er oppe i en anden kasse. Så er der nogle mennesker og sådan noget. Og i den store af dem her, det er en, der er lavet med Tim Holtz papir. Det er også kun Tim Holtz ting derinde i. Og så har jeg tre bøger her med Tim Holtz. Og hernede, der har jeg så kun skabeloner. Og hernede, der har jeg noget emballage. Det der pap og sådan noget. Så herover der har jeg noget karton. Godt nok svært at se. Jeg ved, om jeg kan tage noget min telefon og lyse med her 2 sekunder. Kan vi se, kan vi lige få noget lys her? Det hjælper ikke engang. Jo, lidt. Det er restekarton, jeg har herinde en stund. Jeg slukker lige igen. Sådan der. Sådan. Og heroppe, der har jeg så nogle ting, som jeg giver væk. Og så er der lige noget, som jeg lige skal have sat til salg her. På et eller andet tidspunkt. Og her, der er også noget giveaway.
Det er, når jeg laver konkurrencer. Og her, der har jeg så noget karton. Ej, hvor den tung at holde mit kamera her. Jeg kan se, om jeg kan holde den sådan her. Der har jeg noget papir, jeg selv har indfarvet med noget kappe. Vi var da slet ikke færdige hernede forresten. Jeg har her, der har jeg kun emballage, det er de der plastik der. Og hernede, der har jeg sådan en lidt blandet landhandel. Jeg har ikke skrevet noget på, fordi det ved jeg. Og så har jeg lige et stativ liggende hernede. Og en lille taske. Og så har jeg bordløber. Og nogle digitale kits. Nogle af dem er mine egne, som jeg selv har lavet, som der ikke rigtig er kommet frem. Så ja. Så kan vi fortsætte herover. Nå, men i næste kasse her, det er så kun Tim Holtz karton. Og de to næste, det er så 30x30 pyntekarton. De ligger lidt hulter til bulter lige nu, fordi at jeg har ikke de der... Jeg har ikke fået mine reoler endnu, som jeg har bestilt. Så ja. Og det næste her, det er så kun hvid karton. 30x30. Og det næste, det er så linning. Og det er den her også. Der er også kun linning. Og det næste, det er så A4 karton og de der små 15x15, og hvad de er, der sidder. Og så har jeg sådan en lidt blandet kasse her med nogle fjer og bling-bling og sådan noget. Og hernede under, der har jeg så kun hvide blonder. Igen, det begynder at blive lidt mørkt hernede. Jeg skal prøve at se, om jeg ikke godt kan få noget mere lys. Og her, det er så guld og sølv. Så hvis jeg lægger min telefon her, hjælper det lidt. Og her, der har jeg så med sort og brun. Og den næste har jeg blåt og grønt. Ui, og den sidste helt nede ved gulvet. Der har jeg lyserødt og lillert og gult og rødt. Det har jeg ikke så meget af. Nå, vi bliver her. Det er lige nogle ting, jeg lige har solgt. Jeg sætter mig lige herover. Og så har jeg et par kasser her. Som der er, hvad hedder det? Sådan nogle poser i. Så her ovenpå, så har jeg lige sådan en ekstra kop her. På Tonic Studio. Og nogle af Tonic Studios små prøvehaløjer. Som man fik engang. Så har jeg lige fået sådan nogle små søde nogle her af Lotte. Dem skal jeg lige have ommøbleret nede i en af mine skubber. Så har jeg nogle tomme kasser. Og tomme æsker, og så har jeg en hammer. Man ved aldrig, hvornår man har brug for en hammer. Og så ser det jo sådan her ud her. På min væg der. Skrivebordet kommer vi tilbage så. Hov. Nå, den gad ikke. Det her, det er så kun blomster. Det er Prima Marketing blomster. Også noget i kassen hernede. Og hernede, der er det sådan, så man selv kan lave blomster. Og så er der sådan nogle færdiglavede blomster. Næste, det er kun sådan noget metal noget. Og det næste, det er bare sådan en lidt brudeskuppe. Og det er kun sådan nogle små lamper og sådan nogle ekstra lamper. Og den sidste er kun garn. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Sådan der. Så. Så kan vi det her på plads. Så sætter jeg mig lige ned her. Så tager vi lige mit skrivebord. Så har jeg så min Novo Drops.
liggende her. Eller stående. I alle mulige afskygninger. Hov. Jeg kan lige skulle dreje den her, sådan her. Og så de der pulver der. Og nogle sprays. Noget glitterlim. Og så noget af det der folie der. Og på oven, der har jeg det der shimmer shake. Dem her. Og dem her også lidt større. Og jeg har min lenses også stående her. Der. Sådan der. Og så har jeg sådan en kalender, jeg fik af min scrapveninde Helle sidste år. Den bruger jeg igen i år, fordi der er sådan nogle små vers på. Den her for eksempel, den siger, mens vi udsætter, sætter vi livet. Nej, så sætter livet farten op. Og det er jo ikke engang løgn. Det er jo så her ved den her, som jeg selv har lavet tingene her. Og så har jeg så, hvis vi lige zoomer ud igen. Jeg kan bare lidt tilbage her. Jeg rejser mig lige op. Vi tager lige en hurtig to, sådan her. Som I kan se, så er det her, hvor der er mit kamera, der skal holde. Eller sidde. Så er det bare sådan her. Og så her ved min dør, den har jeg jo blændet af på den anden side. Så kan jeg jo lige skal benytte mig af som en kalender. Og ja, en ekstra lampe, jeg har sat op. Så endnu en kaffekop. Jeg tror lige, jeg skal have en tår. Det er min kaffe. Og så min computer herover. Så sætter jeg mig lige ned her igen. Fordi den her, den har jeg jo selv lavet med ben og alt muligt. Og der er så min lim op i. Kan lige prøve at se, om jeg kan zoome lidt ind. Sådan der. Jeg har også selv lavet den derovre. Og dem der, der har jeg sådan nogle clips i og sådan lidt af hvert. Den derovre har jeg også selv lavet. Og jeg har tænkt mig, at de der, som jeg har stående heroppe. Gør lidt langsomt her. Dem deroppe, dem laver jeg i samme slags stil som dem der. Så der kommer bare ikke ben på, tror jeg ikke. Nå. Men lad os kigge over i første skuffe her. Så det kan min telefon. Lad os se, om vi kan få lidt lys hernede. Det er ikke nødvendigt. Jeg slukker lige lyset her igen. Der. Nå. Det er simpelthen sådan en lille rodeskuppe, hvor det er, jeg har lidt af hvert nede i. Så Nå, jo, så hernede under, så ja, det er jo så et ben. Der har jeg så to hundesenge stående, hvor den derovre, der ligger min kat normalt over. Men nu har han hoppet over i den store over. Jeg har jo to hunde og en kat, som I ved. Så ligger Lucy der. Nå, tilbage her. Det er simpelthen bare sådan en rudeskub. Hvis vi så tager den nummer to. Det er kun embossing. Altså heat embossing. Jeg gider ikke at gennemgå alle tingene, fordi I ved jo udmærket godt, hvad det er. Og hernede, der har jeg så alt mit sværte og mit archival ink. Og det er så oxide ink, jeg har her. Og det er så mine prøver, jeg har lavet for meget, meget, meget længe siden. Der. Og så min stamping body. Den næste er også ink. Altså sværte. Og der har jeg så i de nederste hernede. Man kan ikke rigtig se det, men jeg har 1, 2, 3, 4 stunder. De to af dem, det er med, hvad hedder de der? Paper Craft Society spærte, som jeg har fået.
Den næste er så med... De to næste er så med Tonic Studio Craft Kit. Og så har jeg dem her. Og hele vejen ned også her. Og det der, det er så min alkoholink, jeg lige har fået i fødselsgave min mand. Og det der, det er så de ink, som jeg bruger ret tit. Så de står der. Og i den nederste, der har jeg så mit mixmedia ting. Og alle mine, hvad hedder de der, spray. Det er spray stain, der står dernede. Der har jeg lige bestilt to æsker. Jeg har også lige bestilt nogle nye oxide. Men ellers er der alt mit mixmedia hernede i. Med fede sudsko. Nå, så kører vi herover som en stor skraldespand. Øverste skuffe herover. Der er så min varmepistol. Og min tape runner. Og hvad hedder de der? Wasabi? Washi tape? Hvorfor siger jeg washi tape? Eller wasabi, det er min veninde. Men det er sådan en intern joke. Og så har jeg et værktøj liggende her. Og washi tape her. Og herinde bagpå også. En kaste ind. Og i den næste, der har jeg så min store hullemaskine. Jeg har også den lille stående her. Eller hængende. Og så sådan en der huller der. Og så de der, der skal bruges til. Og så det er det forskellige fra Nuve Drops, der er lidt glitter og glimmer og de der sequins. Så ja. Det næste er så min skæremaskine, jeg har hernede i. Og et par ekstra skæreplader. Så har jeg et par, hvad hedder sådan nogle der, modder, eller hvad de hedder, sådan nogle, som man lige kan lægge på bordet, hvis det er. Og min nye strygejern, jeg lige har købt. Det kan man ikke se. Det skal I nok på se. Og så nogle ekstra knive. Den næste, altså al min punch hernede i. Jeg holder lidt fast i min skuffe her. Og den næste kom med ud. Det er kun sådan nogle her. Og nogle andre plastikgimsedutter, jeg har inde bagved. Den kan ikke lukke ordentligt. Så herovre bagved. Der har jeg så en masse rør stående med... der er lidt, hvad hedder sådan noget... gavepapir og sådan lidt forskelligt. Og alt muligt heroppe stående. Og nogle krimskrams ting der. Og nogle blonder, jeg selv har farvet med kaffe. Og jeg har også lige sådan en dingenot her fra Helle, som jeg har fået. Og jeg må også godt lige se metoden, når nu jeg er i gang her. Jeg satte den op på sådan et kagefad, halløj. Med drejeskive på. Men ja, den står bare sådan der. Så herovre så har jeg en laserprinter. Jeg har en ganske almindelig printer, farveprinter. Og her har jeg lige noget papir, jeg lige skal have sorteret. Og så har jeg nogle dies, jeg har fået bestilt fra i sommer, så jeg, og så frem til nu. Jeg har ikke fået dem sat ordentligt op endnu, men det kommer. Så hvis vi tager her ind under, så har vi så kopipapir. Nej, der har vi altså min printer her. Og kopipapir. Det er bare det almindelige. Og noget lidt tykkere noget. Det var en tom skuffe. Og en tom skuffe, og en tom skuffe. Herovre. Der har vi så sådan nogle labels.
og nogle A4 labels agtigt noget. Og det er kun til, til billeder og sådan noget. Og den næste, den er så tom. Der skal så mit papir ligge, som jeg laver blomster med. Det laver foran. Men det har jeg lige et andet sted lige nu, fordi jeg skal have lavet en video med det. Og så har jeg mit mosgummi her. Og den næste, der er mit akvarelpapir med i. Og der er ikke noget i den sidste. Så går vi over til den næste. Der har jeg kuverter og de der, der hører sammen med papir og kuverter. Eller kort og kuverter hedder det jo. Og der har jeg også noget i den næste. Og i den. Ja, jeg løb lige tør på strøm. Min tredje skuffe her. Det er jo så også mine kuverter og min kort, jeg har til. Og hvis jeg så lige zoomer ud igen her. Og det skubber den her ind. Så de næste tre skuffer. Sådan der. Det er bare skabeloner. Skubber bare den her. Og så er den ned og se den her, som jeg sagde, der ikke var noget i. Det er så mit, til mit kamera og sådan noget her. Og så er sådan en ekstra lille printer. En lille sød en. Nå, så går vi videre. Gør lige han til at stå skarp igen. Sådan der. Og vi super lige ud. Og herover der har vi så et par tabetbøger. Og jeg har også en stående herovre. Jeg har fået en masse af en, der hedder Jytte på et tidspunkt. Rigtig sød dame. Og jeg har stort set brugt mig sammen. Så det er dejligt. Og så har jeg et par skæreplader stående her også. Og det er jo så hunde-kattesengen, der står her. Og her har jeg så nogle ting, som jeg ikke rigtig lige ved, hvor jeg skal gøre af lige nu. Nogle ekstra ting. Og heroppe i har jeg så nogle... nogle... Jeg ved ikke, hvorfor den bliver ved med at blinke her. Mærkeligt. Sådan der. Der har jeg så sådan nogle... hvad hedder de der? De hedder... Det er det, de gør. Tyl hedder de der. Og så har jeg en masse ATC-kort her omstående, og nogle lidt ældre kort, og nogle ting, jeg har lavet og sådan noget, og et kopper. Og så hvis vi lige gør det, at vi lige et øjeblik prøver lige at få noget lys herover. Undskyld en lille rundtur her, men jeg skal lige lys herover af. Har jeg meget mørkt over i den her ende her. Og så hvis jeg lige skubber min stol væk her. Så kan I se, at jeg har jo den her store reol. Det er jo så bagsiden af hvad hedder det, der hvor der min sofa står her, ikke? Hvis jeg lige tager her. Kan I se, den står her. Og så har jeg et par vogne foran. Hvis vi lige starter med at tage vognene først, så kan vi tage reolerne bagefter. Den her vogn, det er med noget, jeg er i gang med. Så jeg vil helst ikke vise for meget. Den sætter jeg lige herover. Og den her vogn, det er så min, min Gemini. Og den hører ikke lige til der. Den hører lige til herover. Og så har min Fold Away C6 og min lille C6. Og et par plader. Og så har jeg, sådan der, og hernede i, der har jeg så nogle embossing folder, og så sådan nogle halvøjer liggende, og herinde har jeg så min klode,
Så hvis jeg også lige rykker den væk. Lucy, hun er meget nysgerrig, kan jeg nok se. Hej Lucy. Hej Lucy. Hej Skæppi. Hun skal snart klippe skæven. Så har vi den næste vogn her. Det er så alle mine... Der er mine dies og mine stempler. Og mine stencils, som hænger herude. Det her op, det er kun Team Holst. Og hernede, det er sådan lidt blandet. Som I kan se, så er det alt muligt. Som jeg så har delt op i kategorier. Som også hernede. Men det hernede, det er mere til mine junk journals og sådan noget. Og så mine rensehalvøjer og bogstaver og lidt af hvert. Og så har vi lige et par dies hængende med her. Sådan der, så rykker vi også lige den væk. Sådan der. Og så har vi kun min vogn her med min junk journals ting i. Jeg prøver lige at zoome lidt mere ind på det. Her på oven, der er der sådan noget som hernede. Der er der sådan noget som, hvad hedder de der poser og sådan noget. Over den anden side, der har jeg påbegyndt nogle ting. Forberedt, hedder det. Og nedunder. Herover til højre. Det er så de ting, jeg har lavet lidt af. Og så er der til venstre her, så er der sådan nogle bøger. I se, jeg har lavet lidt her. Og nedenunder. Der ligger der bare stop. Og så nogle af de der ja. Ikke? Dem her. Og dem har jeg fået af Pia på et tidspunkt. Nå, hvis vi så lige rykker den her et kort øjeblik, så kan vi se det, at jeg har lige en ekstra en stunde her. Det er sådan en her, der kan ringe eller hænge med en kop til. Eller, hvad hedder det, sådan en kopholder. Og koppen, den har jeg, den så I jo sidst. Eller så i tidligere, hedder det. Og så min mapper her. Og mine to symaskiner. Og et par klude. Så har jeg så min... det som jeg plejer at bruge til min bullet journal. Og nu kommer der lige en nysgerrig kat. Hej, Chicky. Hej, skat. Hej. Hej, skat. Hej. Og ved siden af her... Det er så mine art journals. Og heroppe har jeg så gamle bøger stående til mine junk journals. Og ovenover igen, det er til når jeg tegner. Jeg har været på noget tegnekursus, og jeg er stadig i det. Rolig nu I to. Rolig, sjov Lucy. Han skulle bare forbi. Og så har jeg min mængdmaskine. Og min hjembryggede spraykasse. Og så har jeg sådan en her. Til at lave klistermærker. Så sætter vi lige den her på plads. Sådan der. Og så hvis vi går ind her og kigger. Kan vi lige hen til at gå ud igen. Den anden vej. Som I så på bagsiden, så har jeg jo papir stående med rester her om bagved. Så er det mit eget værk, der står der. Ja, undskyld, lyset her. Og så har jeg prøvet sådan en fin bakke her af
Helle, hvor der står, today isn't just another day, today I'll create something wonderful. I dag er ikke bare en anden dag, men i dag er en dag, hvor jeg vil lave noget kreativt. Og så har hun lavet den her fine en her til mig. Der. Og så har jeg sådan en fin en stund også her. Til noget art journal. Og så har jeg min art journal bog her, jeg er i gang med her. Fra Tina. Ja. Sådan der. Hvis jeg så lige rykker tilbage her. Sådan der. Så kan I måske bedre se. Herude har jeg lige noget, nogle, hvad det hedder, det er de her layouts, jeg lavede på et tidspunkt, fordi jeg var medlem af Picturing the World, klubben der. Så dem har jeg stående heroppe. Jeg ville egentlig godt have den i en mappe, men jeg har ikke sådan en stor mappe. Og så ovenover her, der har jeg så nogle af alle de her, hvad er det de hedder, sådan nogle her, okay. Og den der, og så har jeg bare lige sådan en paint ned i også, sådan der, den sætter vi lige op på plads. Ui. Og så har vi en igen, kun med tekster. Kan lige her gøre det lidt mørkere, så I kan se, hvad der står. Sådan der. Sådan der. Jeg har nogle med tekster ned i. Og her der har jeg så klistermærker og nogle masking tape. Og hvis vi fortsætter her, så har vi en kasse mere her. Og den tager vi først. Det er bare sådan noget resteblonder, der er nede i. Og så min art journal, som jeg har fået af Tina, som I har nok fulgt med i. Så jeg begynder at lave sådan en her. Der kommer jeg også til at se noget mere af. Og så min, når jeg skal tage billeder. Og heroppe i, der er der kun syting i. Jeg har ikke fået lavet nogen læbes, men jeg ved, det er kun er syting. Og hernede, det er kun chipboards. Og I kommer ikke til at se ned i, fordi jeg gider simpelthen ikke at skal fjerne alting på, og skal gå ned i det. Og så heroppe i, den er tom lige nu. Og så har jeg alle mine bling-blinger. Noget decoupage ned her. Så har jeg lige noget smykke noget her. Og noget... Nogle af de der, hvad er det, de hedder? Dem her. Sådan nogle her. Brads hedder de. Og lige et par knapper. Sætter vi lige op på plads igen. Sådan der. Og så kører vi op til den næste her. Og der er også noget restestof. Den ene, den var noget lyst, og her der er noget mørkt i. Ude siden igen, der har jeg igen noget til smykker. I den ene side. Og det har jeg også i den anden side. Og så har jeg noget til at fremstille smykker med. Det kan være perler, det kan være alt muligt andet. Så har jeg nogle flere paljetter og de der sequins og noget glitter, altså glimmer. Det står der også, det står også glimmer, det står ikke glitter. Og så hvis vi går videre her, der har jeg så lige min isopropyl, og så har jeg noget nogle af de der akryl, men det er ikke akrylmaling, det er ligesom akrylgesso faktisk, eller paste, akrylpaste.
Der er noget krimskrams i. Det er noget, jeg har købt i Lidl på et tidspunkt for meget, meget lang tid siden. Jeg har også lavet lidt med det på et tidspunkt. Og så har jeg så min pandeveninder fra 18. Og dem, altså hele bogen er jo ikke fyldt ud, så jeg har jo også brugt den til 19 og 20. Og nu også til 21. Og heroppe i, der har jeg så alt mit voks. De der små nogen. Og hvis vi så kører op her, så har vi så knapper ned i. Og lidt forskellige kort, altså spillekort i forskellige størrelser. Nedunder der, der har jeg så en af mine jellyplate liggende, fordi det er bedst, at de ligger flat. Altså vandret. Og den anden skulle faktisk også ligge herop, men nu har jeg været meget heroppe i, så den ligger lige op på plads. Og så har jeg så kuverter i. Her. Og ved siden af, der har jeg så min anden jellyplate. Det er den store af dem, hvor der jeg har tre i. Så det er ikke den helt store. Så vil jeg godt have fingrene i, men jeg synes bare, den er lidt dyr. Og så har jeg plastiklommer ved siden af. Og her der har jeg lidt metal og lidt træting. I kan næsten se nogle af mine trææsker her. Så har jeg lige et lærred liggende her, fordi der ikke rigtig er plads over ved min rammer og sådan noget. Og her der har jeg så lige noget ekstra karton, som jeg lige har fået i fødselsgave. Og nu kan jeg høre min mand, han lige er kommet her. Jeg er lige i gang med at filme, skal jeg. Og hvis vi så tager den anden her, der har jeg så alle mine rammer nede i. De forskellige rammer. Og der har jeg sådan nogle små lærrede her, som jeg har fået af Helle. Som jeg skal have brugt på en af mine bøger, til jeg skal lave til en kalender. Men jeg har ikke fået noget af det endnu. Det vil sige, jo, jeg har startet på at lave min kalender, men så gik jeg ligesom lidt i stå. Og herude siden her, der har jeg så det her UPO-papir. Det er til min alkoholink, som jeg har fået af min mand i fødselsgave. Og herude har jeg nogle forskellige stencils til Det er til de der, der er liggende her. Som her. De er til det, når man glemmer navnene på det, når man lige har stået med det, ikke? Og så har jeg bare servietter i den her. Hvis vi går ned til den næste, der har jeg bare nogle ekstra ting ned i. For eksempel lige nu, der har jeg en ekstra foil, som jeg lige har købt nu her, fordi jeg var ved at bruge færdig af en. Nu er den så færdig, så nu kan jeg tage den op. Og så har jeg alt muligt lim liggende her. Og så har jeg lige et par ekstra puder, som jeg fik taget på meget bram. Den er så ikke fået sat på plads. Og hernede, der har jeg bare sådan nogle redskaber nede i. Og ved siden af, der har jeg noget papir og en fjer, jeg har fået af Helle. Og her, der har jeg kun watercolor maling. Og så er der farver og papir og alt sådan noget, men kun til watercolor. Altså kun til vand. Og så her ved siden af, der står der så nogle gamle bøger. Eller nogle gamle billeder i. Og en gammel bog ovenpå. Og siden af her, det er kun min tegne- og skriveredskaber. Og så er der også nogle forskellige tusser og sådan noget nede i. Nedunder igen, der har jeg kun stof. Og hernede, der har jeg så ikke fået lavet den rigtige label. Men det er kun akrylmaling, der er hernede i. Og så har jeg stof igen. Og så har vi flis og strik. Og noget stof. Det vil sige, når jeg siger stof, så er det også med blond og sådan noget. Og nedunder her, det er kun juledimser. Det vil sige, jeg har stencils og... Kom, der lige en hund igen. Hej, Lucy. Hej. Der er både stencils og... Og stempler og dies og sådan noget nede i. Og så er der noget
silkepapir ned i, kan jeg se, at jeg har skrevet. Det er godt nok meget mørkt. Nå, pyt. Her har vi så nogle bøger. Gamle bøger. Her har vi så nogle scrapbøger. Med forskellige ting og sager i. Og her der er der også lidt gamle bøger og lidt undervisningsmateriale. Og her er det kun julekarton og blokke, der her noget i. Så det var simpelthen en rundtur i hele min, min scrap-halløj. Så nu har I set mit her. Så kan I nu have en rigtig dejlig dag. Og vi ses. Hej hej.